Mit navn er Martin Bæk. Jeg er rådgiver inden for jordfrugtbarhed. Jeg rådgiver og holder kurser om, hvordan man laver frugtbar jord og hvordan man binder kulstof i jorden. Og det, jeg gerne vil fortælle jer om i dag, det er sådan grundlæggende, hvordan man binder kulstof og hvordan man lykkes med at få det bundet i jorden også. Og dertil vil jeg lige prøve at lave en skitse af, hvordan sådan en plant den fungerer. Så jeg vil prøve at starte med at tegne en plante for jer her med nogle rødder. Og så nu prøver vi bare at tegne en kornplante. Og med nogle blade. Og så er det jo som bekendt sådan, at det, der får en plante til at gro, det er jo for, at den kan lave fotosyntese. Så skal vi for det første have noget sollys, jo, det der hele processen får sin energi fra. Og så har vi jo i atmosfæren, der har vi jo noget CO2. Der har vi cirka 0,03% af atmosfæren, det er CO2. Så har vi jo noget kvælstof, det er det, der er allermest af. Der har vi cirka 78% af atmosfæren, det er jo frit kvælstof. Og endelig så har vi jo noget oxygen. Det er så det der restprodukt, kan man sige, som bliver til overs efter fotosyntesen. Og det er jo cirka 21% af atmosfæren, der er oxygen. Så det planten jo gør, den ved hjælp af solenergi og CO2, der kan den jo så danne sukker. Det er det, fotosyntesen går ud på. En assimilerende proces. Og det sukker, som den plante danner, hvis det fungerer rigtig godt, hvis den har en god, positiv energibalance, sådan en plante, mens den vokser vegetativt, så videregiver den faktisk op til 70% af det sukker, den producerer, det videregiver den og udskiller den med rødderne hernede i rodzonen, eller i rhizosfæren, som man kalder det, den millimeter eller to hernede omkring rødderne, der udskiller planten rodeksudater, altså nogle sukkerlignende stoffer. Man kan jo sige sådan en slags læskedrik for mikrobiologien. Så der er altså en nedadgående saftstrøm i planten, i plantens floem, kalder man det. En nedadgående saftstrøm, hvor der er noget sukker. Også lidt kvælstofforbindelser. Det er sådan en god madpakke til mikrobiologien. Og så kan man sige, hvorfor gør planten det? Hvorfor er det indrettet sådan? Jo, det gør planten jo, fordi den holder, ligesom den her mikrobiologi hernede omkring roden, den holder dem som husdyr. Den sørger for, at dens mikrobiologi trives rigtig godt. For til gengæld, så svarer den her mikrobiologi med en øget aktivitet. Det vil sige, at de øger deres stofskifte, og de frigør så næringsstofferne fra jorden og gør dem plantetilgængelige. De fleste næringsstoffer i planten de er jo utilgængelige, så de skal først gøres plantetilgængelige, og det er mikrobiologien, der gør det. Og så har vi noget mere plantenæringsstoffer opløst i jordvæsken, og så er der i en opadgående saftstrøm i planten med næringsstoffer eller næringssalte, kan man sige, en saltstrøm opad. Og det er sådan, plantevækst i bund og grund fungerer. Altså mikrobiologien, det er en væsentlig del af det her. Det er sådan set bindeledet mellem plante og jord. Det danner mikrobiologien. Man kan også sige, det er faktisk plantens fordøjelsesorgan. Og uden dem kan den slet ikke leve, planten. Så trives den ikke. Og det her sukker, det er jo faktisk, det er jo som bekendt C6H12O6. Det vil sige, det er faktisk også kulstof der. Så det er jo en australsk forsker, faktisk, der hedder Christine Jones, der har beskrevet det her som The Liquid Carbon Pathway. Det vil sige, den flydende kulstofpumpe, det er faktisk flydende kulstof, som planten pumper ned her.
Og det er faktisk den allervigtigste humusdannelse, den finder sted lige der. Det er mikrobiologien, der gør det i samarbejde med planten. Samtidig med, selvfølgelig vi har plantens biomasse, altså vi har dels rødderne, og vi har de overjordiske plantedele, men der er det sådan, at rødderne de har en anden sammensætning, end de overjordiske plantedele har. Man kan sige, at rødderne er per definition jordkompatible, som de er. Så hvis man sørger for at have godt med rodvolumen, mange rødder i jorden, så er det det bliver til humus. Og det samme gør de her rodeksudater. Det her det bidrager også til humusdannelsen. Men hvis vi har de overjordiske plantedele, der skal man gøre nogle ting. Hvis man bare nedmuler det eller pløjer det ned, så vil det typisk mineralisere, fordi det overjordiske plantedele, de er ikke jordkompatible. Der er noget mere kvælstof i dem og det helt andet CN-forhold. Så der skal man gøre noget, hvis vi vil have de overjordiske plantedele til at bidrage til en humusdannelse, så skal vi være opmærksom på nogle ting. Den bedste, der er til at omdanne overjordisk plantemateriale til humus, det er faktisk koen. Så hvis man kan få en ko til at spise det her græs, for eksempel, så er det faktisk meget, meget effektiv og sikker måde at lave humus på. Og det er der hele den der holistic management tilgang, den kommer fra. Men nu viser det sig også, at hvis vi nu vil optimere det her system, sådan som vi hidtil typisk dyrker og jordbearbejder og gøder på, og vi jordbearbejder intensivt og så videre, så fungerer det her ikke alt for godt. Vi har typisk mangler planten nogle næringsstoffer. Det her system fungerer ikke alt for godt. Det hænger ligesom i bremsen. Hvis ikke der er rodeksudater nok, så vil næringsstofferne fortrinsvis være der på nitratform. Så har vi mere nitratdannelse hernede. Og det vi gerne vil have, det er ammoniumanærede planter. Men hvis nu for eksempel vi har noget nitratdannelse i jorden, hvis planten den er nitratanæret, og nitrat det er jo vandopløst, altså hvis vi har nitrat i jorden, så er det er et salt, det er opløst i vandet, og når planten den vil optage jordvæske, så er den ligesom tvunget til at optage det nitrat også. Og nitratanærede planter, der fungerer det her dårligt. De er meget dårlige til at lave sukker. Og så som følge af det, så bliver også rodeksudationen dårlig, og næringsstoffrigivelsen. Og det kan være sådan en ond cirkel, man kommer ind i, som faktisk jo også både hæmmer plantevæksten, men også fører til, at hele humusdannelsen den fungerer dårligt. Og det kan vi faktisk stimulere. Altså den her fotosyntese, den her proces, det er ikke sådan en statisk størrelse. Den kan vi faktisk påvirke som landmænd. Faktisk det vi gør som biodynamikere, når vi om foråret sår korn for eksempel, så giver vi jo gerne humuspræparatet, og det såkaldte humuspræparat, det er jo, der programmerer vi ligesom mikrobiologien til øget samarbejde, altså plante og mikrobiologi og jord, dem programmerer vi sådan til øget samarbejde, dem stimulerer vi med humuspræparatet. Og så kan man også senere hen i løbet af sommeren, for eksempel hvis vi sprøjter så med kiselpræparatet på de her blade, så kan vi måle, at planten svarer med en øget sukkerproduktion. Det kan man måle det her. Man kan måle sukkeret ved, man kan måle brix-værdien, altså man kan måle sukkerindholdet i plantesaften med et refraktometer. Man presser lidt saft ud af bladene på et refraktometer, og så kan man faktisk måle brydningsindekset, som er et mål for, hvor meget sukker der er i plantesaften. Og der kan vi se, når vi sprøjter med en gang kiselpræparat på planten, så lige pludselig nogle timer senere, så begynder den at lave mere sukker. Det vil sige, at vi ligesom booster det her system. Vi stimulerer det her. Planten reagerer med at lave rodeksudater igen og frigive flere næringsstoffer. Og dels stimulerer det selvfølgelig plantevæksten, men det er også især humusdannelsen, vi på den måde kan stimulere. Det planten
i samarbejde med mikrobiologien gør hernede, de sørger for at have lavet et reduktivt jordstofskifte, siger man. Altså reduktivt, det vil sige, at hvis den her rodexudation ellers kører optimalt, og planterne har en god positiv energibalance og har et stort overskud, og giver måske mere end halvdelen af deres fotosynteseenergi, giver den væk, så sørger den for, det er jo ikke kun kulstof, der bliver pumpet ned i jorden, det er jo også energi. Det er jo faktisk den solenergi, som er blevet akkumuleret her, den videregiver eller pumper planten ned i jorden. Så det er faktisk et overskud af elektroner, der også er til stede hernede. Og det er også vigtigt at forstå med hensyn til humusdannelsen, at det, det kræver, det er dels de grønne planter, det kræver, at vi har kulstof dernede, men det kræver også en energikilde. Så, og hvis ikke den energikilde er til stede, så fungerer humusdannelsen ikke. Altså man kan faktisk også beskrive det sådan, at humus det er egentlig en akkumulation af solenergi i jorden. Og der er det jo sådan, hvis den her rodexudation fungerer rigtig godt, så bliver alle næringsstofferne reduceret, siger man. Det er, sådan, det er jo sådan ligesom en slimhinde omkring roden her, og der er ikke noget, der giver planten ikke lov til, at der er noget oxygen, der kan komme ind. Der holder den et reduktivt miljø. Så de næringsstoffer, der er der, hvis det er kvælstof, så vil den være på ammoniumform. Så har vi ammoniumernærede planter i stedet for de nitratnærede planter, som vi helst vil undgå. Nitrat, det vil være et oxideret kvælstof. Ammonium, det kan planten selv bestemme, hvor meget den vil optage af. Det er ikke opløst i jordvæsken, det kan den selv optage i takt med, den laver aminosyre. Hvorimod nitrater, det var som sagt, hvis det er nitrat, så er det opløst i jordvæsken, og planten bliver ligesom tvangsfodret. Og det har nogle, og det gælder ikke kun kvælstoffer, det er også alle de andre næringsstoffer. Og det har nogle konsekvenser for plantevæksten, som jeg også lige gerne vil prøve at skitsere. Hvis vi nu prøver lige her at tegne to forskellige planter. Hvis vi prøver at starte med at tegne en nitratnæret plante, så hvis jeg sådan lige overdriver det lidt, så ser en nitratnæret plante, den ser sådan der ud under jorden, og så praler den sådan lidt overjordisk mere, end den har at have det i. Hvorimod en ammoniumnæret plante, den ser sådan her ud. Den har mange trævlerødder, og den laver måske ovenikøbet symbiose med svampene med mykorrhizaen. Overjordisk, der praler den knap så meget. Den har måske sådan lidt smallere blade. Sådan der måske. Men mere blade måske. Så den her, det var en... Der har vi nitratdannelse i jorden. Og herover der har vi ammonium. En ammoniumnæret plante. Og det kan man se for eksempel om efteråret, hvis man sår spelt eller hvede om efteråret, så vil vi gerne der hen i oktober måned gerne have, hvis vi graver den op, 2/3 under jorden, altså rigtig godt med rødder og rigtig godt med rodved hæng. Altså det der dreadlocks kalder jeg dem, at man kan se, der hænger rigtig meget jord ved rødderne. Og vi har måske altså 2/3 underjordisk og 1/3 overjordisk. Og hvis det er sådan her, så vil det være omvendt. Så ser det voldsomt ud, og sådan overjordisk, den vokser meget vegetativt. Altså nitrat, det gøder jo rigtig godt, men det stimulerer ikke roddannelsen, rodvæksten. Og det har så også, som jeg var inde på før, den konsekvens, at de her planter, de er, altså det, der kommer op her, det er fortrinsvis nitrat. Det er meget nitrat, og den får ikke alle de andre næringsstoffer, som den også har brug for, svovl og alle de andre næringsstoffer, får den ikke, kan den ikke optage i tilstrækkelig grad. Så den bliver ligesom overfodret. Den har et højt nitratindhold i bladsaften også. Og den her sukkerexudation, den her nedad, den fungerer rigtig dårligt. Den er stort set ikke til stede. Det kan vi altid se. Man kan jo også måle forholdsvis nemt, kan man jo måle nitratindholdet i plantesaften. Og hvis der er højt nitratindhold, så er der altid lavt sukkerindhold. I modsætning til de her planter, den
den er rigtig, rigtig god til at lave fotosyntese. De her planter, og det kan man se på rødderne, de laver rigtig rodexudater, dem her. Og til gengæld er der en flittig mikrobiologi hernede, som også frigør næringsstoffer og giver planten tilbage. Så her fungerer vores hjul. Og jo flere rødder vi har, og alt her, der sørger planten for, at den holder det her et reduktivt jordmiljø i hele jordvolumen. Så det er en væsentlig forskel. Og så kan man jo se, så kan man jo prøve yderligere, hvis planten, når den skal lave en aminosyre, så kan man godt se, en aminosyre, den ser jo sådan her ud. Det er en NH2, så er der en rest af en slags, og hvis det er en essentiel aminosyre, så er der også en svovl der, og så en organisk syre. Det er opskriften, det er sådan, det er en aminosyre, og det er byggestenene til en protein jo. Så man kan godt se, den der, den har planten meget nemt ved at lave en protein eller en aminosyre af. Hvorimod hvis den er nitrat dernede og skal lave aminosyre, ja, så skal den først reducere det der nitrat til ammonium, for at den kan lave en aminosyre. Og det skal den bruge energi på. Det er jo for at afkoble det oxygen og sætte en hydrogen på, så er der, skal den bruge en elektron hver gang. Så den der, den er 7 gange mere dårligere for planten. Den skal bruge 7 gange mere energi for at lave den der om til en aminosyre. I forhold til den der, den har faktisk 2 protoner i overskud. Den har faktisk energi i overskud til at lave proteinsyntese. Så det er meget, meget... Og den her plante, som i forvejen er i negativ energibalance, den har ikke det energetiske overskud, og så skal den ovenikøbet bruge ekstra energi til at lave proteiner. Så den fungerer dårligt. Den her plante, når den går hen og bliver generativ, det vil sige, når den begynder at sætte aks, hvis den i hele taget når så langt, fordi den har så meget nitrat i plantesaften her, at den, altså den er meget udsat for svampeangreb og bladlus og den slags, fordi den har det meget nitrat i plantevæsken. Og når den så sætter aks, så sætter den et aks med ikke alt for mange kerner på, og den sætter måske, begynder også at lave et andet aks, men den, det er sådan et, der bliver ned i bunden og ikke bliver fuldt udviklet. Hvorimod den her, den er rigtig god til at buske sig. Den laver mange aks. Den kan lave 5-7, og hvis det er en spæld, så kan den lave 10-15-20. Og det er det, vi kan stimulere planten til, hvis vi netop i dens ungdomsfase sørger for, at den får den her gode start. Og den her, den er jo ammonium. Den har alle næringsstofferne kompletteret og laver intakte proteiner osv. Det er faktisk ufordøjeligt for bladlus. De kan slet ikke. Den har komplette proteiner og sekundære indholdsstoffer osv. Så sådan en plante, den har en høj immunitet. Samtidig med, at den laver humus. Og så er der en faktor, en rigtig vigtig faktor mere for dem nede i jorden, mikrobiologisk set, dem der er rigtig gode til at lave humus, det er jo svampene. Men svampene, det er nogle meget, meget skrøbelige nogen. De kan ikke lide frie næringsstoffer. Hvis vi har frit nitrat eller frit kalium, altså hvis vi har mange meget nedbrudte næringsstoffer og frie næringsstoffer i jorden, så har de jo saltvirken. Det virker ligesom et salt, både kalium og nitrat. Og svampene, de er meget følsomme. Så hvis vi har det der, så er det ligesom at have salt i såret, kan man forestille sig. Det gør af. Og sådan har svampene det også. Så dem her, de her planter, de kan ikke lave symbiose med mykorrhizaerne. Men det er der mulighed for herover. Her er der et jordmiljø, hvor de her rødder, de kan ligesom, der kan mykorrhizaerne lave en forlængelse, og de kan også koble sig til naboplanter, og så er det ligesom et underjordisk kommunikationssystem. Wood Wide Web kalder man det også. Og så kan man yderligere udvide rodvolumen
og man kan booste humusdannelsen på den her måde også. Så er der en ting mere, man skal være opmærksom på for at holde det her gående. Som sagt, som jeg snakkede om her, så kan vi påvirke det her ved at lave noget vitaliserende sprøjtninger, som vi kalder det. Altså vi kan sørge for, at planten udskiller mange rodeksudater, har høj fotosyntese-ydelse og laver rodeksudater, og det kan vi stimulere med kiselpræparatet for eksempel. Men når nu den her kornplante den begynder at modne, så og blive generativ, det er jo allerede, hvis det er en kornplante, det er jo allerede en gang midt i juli, så går den her system i stå. Så stopper den med at skure det ned for rodeksudation, når den begynder at modne. Hvis det er en rapsplante, og den begynder at blomstre, så begynder den faktisk at lave nektar. Så giver den det der sukker op i blomsten i stedet for. Så det, på det tidspunkt, hvor planten den bliver generativ, der er det så vigtigt, at vi har nogle planter, som kan tage over og fortsat videreernære mikrobiologien. Så der skal vi jo gerne have et udlæg hernede i bunden, som til i busningsfasen ser sådan lidt, bare lige er nogle små bitte planter og lidt græs og lidt kløver for eksempel. Men så når vi høster kornet, at det gerne er noget så vidt, så det har sådan lidt stuphøjde og fået lidt volumen, så vi har både græs og kløver, og de har på det tidspunkt lavet et rodsystem, som kan tage over og fortsætte den her, det her reduktive jordmiljø og holde humusdannelsen gående. Det er midt på sommeren, hvor vi stadig har jordtemperatur og masser af sol. Så det vi jo gerne vil have, vi vil gerne fortsat downloade vores energi og kulstof, og på den måde holde humusdannelsen gående. Det man så også skal være opmærksom på, det er en af naturens hovedregler, det er jo alsidighed. Så når vi det her rødder hernede, det fungerer selvfølgelig allerbedst, hvis vi både har noget med nogle travlerødder, og vi har noget med nogle pælerødder, og vi har forskellige plantearter. For hver planteart medbringer jo sin egen mikrobiologi. Så en kløver for eksempel, den fodrer et spektrum af mikrobiologi, hvorimod en græs stimulerer en helt anden. Og hvis vi så for eksempel også havde noget med en pælerod, for eksempel en cikoria måske, som havde en, den laver jo sådan ligesom en mælkebøtte, en pælerod, og udnytter et helt andet jordvolumen, og kan få fat i også nogle helt andre næringsstoffer, end de andre planter kan. Den er for eksempel god til at få fat i noget bor, som typisk ligger dybt. Alt hvad der har mælk i plantesaften, det er sådan nogen, der er god til at lave og hente bor op fra dybden. Så det er en af naturens første principper, det er at skabe alsidighed. Og et alsidigt overjordisk, hvis vi skaber noget alsidighed overjordisk, så kan vi også skabe noget alsidighed underjordisk, sådan mikrobielt set. Hvis nu man begynder at studere det her lidt nærmere, hvordan en plante den jo i hele taget ernærer sig, så kan man prøve at se på det her, og man kan for eksempel prøve at analysere på det overjordiske plantemateriale. Og der finder man ud af, at hvis man tager for eksempel et kilo friskt grønt plantemateriale, så, og du for det første tager vandet ud, det er de første 70-80%, så har vi trækker hydrogen, altså H og O, ud. Så har vi 20% tilbage, 25% tilbage, som er noget sukker og noget proteiner osv. Og når vi tager alt kulstoffet, hydrogenet, oxygenet og kvælstoffet, altså alle de næringsstoffer, som jo kommer fra himlen, hvis vi tager dem væk også, så står vi tilbage i hånden med en lille håndfuld aske, som er det, som egentlig bare kommer fra jorden. Så 98% af en plante, det er faktisk næringsstoffer, som den får fra himlen. Kulstof, kvælstof, oxygen og hydrogenet. Og kun 1,5%, det er kationer, altså forholdsvis fosfor og kalium og en hel masse mikronæringsstoffer, som er dem, som kommer fra jorden.
Så rent stofligt set, så kan man sige, så er planter ikke noget, der kommer op af jorden, men det er nok nærmere noget, der kommer ned fra himlen. Og det, der får planterne til at vokse, det er jo de her livskræfter, nogle meget organiserende kræfter, der gør, at en plante netop ser sådan ud, og den i hele taget er i stand til at vide, at den skal vokse opad. Og det vi også rent gødningsmæssigt gerne vil i det her system, som sagt, kun 1,5% af de næringsstoffer, vi har i systemet, det er dem, som kommer fra jorden. 98 eller 98,5, det kommer op fra himlen, inklusiv kvælstoffet. Kvælstoffet, det kan vi også træne mikrobiologien til at fixere. Altså ikke kun via bælgplanterne, men også de såkaldte fritlevende kvælstoffikserende bakterier, de kan også få adgang til den der. Så når vi i vores biodynamiske og regenerative dyrkningssystem vil gøde, så skal vi for det første være opmærksom, det er kun 1,5% af plantevæksten, som kommer fra jorden, så det er meget, meget små mængder for det første. Plus, at vi vil jo ikke, ødelægge det her, vi har opbygget med noget nitrat, for eksempel. For eksempel med noget rå, ubehandlet gylle, eller med en dårlig kompost, som der også kan være nitrat i. Nej, det vil vi gerne opretholde det her, så derfor vil vi gerne have en godt oparbejdet gylle eller en velkomposteret kompost med de biodynamiske kompostpræparater i, sådan så vi holder det her system levende. Og ligesådan vil vi gerne holde alle vores næringsstoffer i det levende, altså holde dem faktisk på aminosyreniveau, altså hvis det er kvælstof, fordi planten den ernærer sig ikke kun af ammonium, nej, den kan faktisk også ernære sig af hele aminosyre, den kan oven i købet ved fagocytose også ernære sig af hele celler. Så vi vil gerne holde alle vores næringsstoffer i det levende, og hvis vi for eksempel eksternt vil have noget kalium ind eller et eller andet, ja, så gør vi det i meget, meget små mængder, og gerne helst i form af en kompost, altså have det organisk indbundet igen, men ellers så vil vi gøre det for eksempel på et udlæg eller en efterafgrøde i små mængder, sådan så vi ikke ødelægger det her system, men at vi sørger for, at det hurtigt bliver organisk indbundet, og vi har det med i rotation. Så det er sådan, vores landbrug det fungerer, at vi har alle vores næringsstoffer, dem vil gerne holde i rotation og holde i det levende, så høster vi lidt og bortfører lidt, men som sagt, det langt det meste af de næringsstoffer, vi bortfører, det er jo nogen, vi har fået fra himlen, og også energien. Så, men alt det andet, det er egentlig bare nogle næringsstoffer, vi recirkulerer. Og jo bedre vi er til det her, jo bedre og jo mere sukker og jo bedre mere fotosyntese vi kan lave, og jo mere energi og kulstof vi kan akkumulere i jorden i form af humus, jo bedre plantevækst får vi, og det er jo det, er det vi alle sammen lever af. I princippet er det jo det, der giver et sundt landbrug, det vi tjener penge på i sidste omgang, det er hvor godt vi er i stand til at lave det her. Og det er selvfølgelig også rent ernæringsmæssigt set, jo mere, eller man kan sige, det vi jo lever af, det er jo, vi spiser cirka 1 kilo mad hver dag, og vi udskiller lige så meget. Det vil sige, det vi hiver ud af vores mad, det er jo den energi, eller det vi lever af, det er det, der ikke vejer noget. Så det er faktisk de energier, som planten er i stand har livskræfter, som planten har været i stand til at akkumulere, og det fungerer også endnu bedre, jo bedre vi kan styre det her system.